Thomas Helveg, din rundtur i Odense, den starter her på Odense Stadion. Prøv at fortælle os, hvorfor at vi skal begynde lige her. Det er her, at jeg føler mig måske bedst tilpas. Altså, det kunne ikke andet være udgangspunktet for at vise Odense frem. Og nu har jeg så været væk fra Odense i en længere periode og kommet tilbage. Og oplevelsen omkring Odense Stadion er, at det faktisk er blevet et samlingspunkt. Og udover det, at det kan være et samlingspunkt for Odense, så er det vel også noget, der kan være med til at tegne image af Odense udadtil, at man har Odense Boldklub, som fungerer godt. Fodbolden er absolut en vigtig del, ikke kun for sportslivet, sådan elitemæssigt og breddemæssigt, men måske også for forretningslivet. Og Odense er altså stadigvæk en by, som ikke er en soveby mere, men er en udviklingsby, som jeg ser det, og måske bevæger sig hen mod at være en af de vigtigste byer i Danmark. Hvem var så din yndlingsprofil, da du sad herude som lille dreng og kiggede på OB's kampe? Jamen, der var mange. Der var rigtig mange. Der var god gamle Allan Hansen. Lars Høgh stod på mål, også dengang, inden jeg selv fik fornøjelsen af at spille med ham. Erik Jørgensen, Wilhelm Munk Nielsen, Tordenskjold. Altså, der var mange af de der gamle, gavede profiler, som løb rundt hernede, og faktisk var stedet rigtig fint. Og for nu lige at vende tilbage til Odense som by, så ud over det, at du har dine rødder, hvad er det, så du mener, at Odense har specielt at byde på? Odense har lidt det hele. Og igen det der med, man er gået fra at være soveby til en udviklingsby, hvor det måske igen er blevet attraktivt at flytte til Odense eller flytte tilbage til Odense. Og lige til sidst, nu vi er her på Fionia Park, så bliver jeg selvfølgelig også nødvendig til at spørge, hvad er dit bedste minde nogensinde her fra Odense Stadion, hvis du skal vælge et? Måske min allerførste hjemmekamp herude, hvor man vandt det sidste danske mesterskab, OB har tilkæmpet sig. Så har jeg haft en enkelt optrædende her med det danske landshold. Hvor jeg sågar fik overrækt en buket blomster for min landskamp nummer 100, tror jeg det var. Og det var meget, meget specielt, at komme tilbage til Odense, til min scene, og blive, hyldet på den måde. Det er i hvert fald nogle af de ting, som står klarest i erindringen. Og til allersidst, Thomas Helveg, et bud på, hvor Odense ligger, når Superliga-sæsonen den er overstået? Vi går efter førstepladsen. Det lyder godt. Tak skal du have. Ja, selv tak.